Lige nu der har vi om fællingsreaktioner, og til det der har vi fået sådan 3 problemstillinger, som vi sådan skulle løse. Og det vil vi komme ind på lige om lidt. Ja, og lige inden vi starter med det her, så er der lige nogle ting, der er godt at vide. At for eksempel en ion er et grundstof, som har afgivet eller fået en elektron, og den får så en positiv eller negativ ladning. Og en ionforbindelse er så en forbindelse mellem et metal og et ikke-metal, og de får så det er så et positivt og negativt ion. Og så fældningsreaktioner er to ionforbindelser, som bliver til to nye ionforbindelser, hvor de går sammen modsat. Og så det ene, det danner så bundfald, og det er derfor tungopløseligt. Yes. Og den første øvelse vi havde, det var at vi gerne ville afskaffe fosfat fra vores spildevand, fordi at fosfat det kan resultere i iltsvind, så planter og dyr de kan risikere at dø, fordi de ikke kan få nok ilt. Og for at ligesom finde ud af, hvor at fælde det her fosfat, så vi kan filtrere det fra, skal vi finde ud af, hvad for nogle positive ioner, som vil danne noget tungtopløseligt sammen med fosfat. Og så ud fra det her skema, så kan vi så se, at det er alle dem heroppe, der vil danne noget tungtopløseligt, fordi der så tv dem hernede. Og dem, der krydser over, det er dem, vi ikke lige havde til rådighed, men dem, vi så har testet for, det er dem, vi kan se her. Og hernede på billedet kan jeg se, at de alle sammen har dannet bundfald. Og så skal vi så argumentere for, hvad for en positiv ion, der så vil være bedst at bruge. Og der har vi så valgt jern, fordi at det er billigt, og det er alligevel noget, der findes naturligt i kroppen. Og grunden til, at vi ikke har valgt hverken kobber, bly eller sølv, er fordi, at det alle sammen er tungmetaller, som er giftige for kroppen, og som ophober sig, fordi man kan ikke slippe af med dem igen. Og ja, så var der også calcium, men det er lidt sværere at skaffe, og jern er bare mest optimalt i den her sammenhæng. Og hernede kan I så se reaktionsskemaet for, hvad der sker. Vi kan se her, at fosfat og jern går sammen og danner noget tungtopløseligt, der står så lidt herefter, og så er det tilskuer ionerne herover, eller den tilskuer ionforbindelsen. Ja, og så øvelse 2, der var der et keramikkrus, som havde nogle blyioner i sig. Og det var så blyionerne, det er et tungmetal, og derfor så er det heller ikke sundt for kroppen, som Andrea fortalte lige før. Og så for at fælde de her blyioner, der skulle vi så finde en negativ ion, som de kunne gå sammen med, for at danne bundfald. Og her, ligesom før, kan vi se, hvilke skemaer, at der er noget af det, der går sammen med bly her, og de herovre, det er så dem, der danner bundfald. Men det var ikke alle, vi havde til rådighed. Så af dem, vi testede for, som der ikke havde krydser for, der vurderede vi så, at iodid var det bedste at bruge, da det er noget, som vi alligevel har brug for i kroppen. Fordi fosfat, det var heller ikke godt, fordi det medførte til iltsvind, og nogle af de andre var heller ikke sådan nogle gode muligheder. Så derfor så gik vi med iodid. Og man kan så se hernede, hvordan de dannede bundfald, og farverne skyldes, fordi nogle af stofferne havde den farve, eller de reagerede sådan sammen. Og hernede kan fældingsreaktioner se, og det var så bly og iodid, der gik sammen, og så dannede bundfald. Ja. Og så den tredje øvelse, det var, at vi havde det her, vi fik at vide, at der findes i spinat og rabarber noget, der hedder oxalsyre, som er sådan ret ubehageligt, når man får det ind i munden, og derfor vil man gerne fjerne det, inden man skal spise de her madvarer. Og for at fjerne det, så bruger man et stof, som hedder nanoxal. Og det der sker, det er, at det går i en forbindelse med den her negative ion, som findes i oxalsyre, der hedder oxalat, som vi kan se her. Og fordi vi havde jo ikke det her skema her før, så vi vidste ikke, hvad for nogle positive ioner som vil danne noget tungtopløseligt sammen med oxalat. Og derfor måtte vi bare prøve os frem ved at teste nogle forskellige. Og dem vi testede for, det kan I så se herovre, det var bly, jern og kobber, calcium, sølv, natrium og kalium. Og vi kan så se dem, der krydser over. I den her sammenhæng, der er det så dem, som ikke dannede bundfald overhovedet. Og selvom det måske ligner lidt, der er dannede bundfald her, så er det faktisk bare fordi stoffet i sig selv var gul, så der er ikke noget bundfald, det er bare sådan stoffet så ud. Men af dem, der så var her, som kunne være et bud på, hvad for en positiv ion, der er i nanoxal, der er det så bly, kobber, calcium og sølv, der er tilbage. Og i det både de her tre, de er alle sammen tungmetaller, så kunne vi så regne ud, at det nok ikke vil være dem, fordi det er jo ikke sundt for kroppen. Og derfor så tænker vi, at det nok er calcium, som vil være et godt bud på den positive ion, der er i nanoxal. Og hernede, der kan vi så lige se reaktionsskemaet for, hvad der sker her, hvor at kan se her, at der er noget bundfald her, calcium og oxalat. Calcium og oxalat er gået sammen her. Og her, der kan vi lige se strukturformlen for oxalsyre, og vi kan se, at der er jo 2 carbonatomer, som hver har 4 bindinger her, og så er der 4
oxygenatomer, som hver har 2 bindinger, og 2 hydrogenatomer, som hver har 1 binding. Så sådan ser oxalsyre altså ud. Ja. Og så nitrat er ligesom fosfat et næringsstof, og det kan medføre til øget vokst af alger i vandet. Og derfor så vil man gerne fælde det og komme af med det. Men det er lidt svært, da nitrat ikke kan fældes med nogle af de stoffer, som vi har her. Så det kan ikke fjernes ved hjælp af en fældning. Det skal nemlig ske via biologisk rensning. Ja,